Forslag til ændring af lov om CO2. Et miljøpolitisk forslag, et grønnere Danmark. Med dette forslag skal CO2-kvoterne i Danmark reduceres for at beskytte klimaet og for at kunne leve op til EU's fælles målsætninger. Forslaget drejer sig om, at vi ønsker at revidere flyselskabers udslip af CO2. Forslaget skal stilles til Folketinget. Med lovforslaget ønsker man at ramme den miljøbevidste vælgergruppe. Radikale Venstre er et moderne parti, som prioriterer miljø højt, og det er netop denne vælgergruppe, som Radikale Venstre ønsker at tilfredsstille. Diverse klimaorganisationer skal mobiliseres, da det vil indebære en diskurs af klimavenlighed. Den kan for eksempel være organisationer som Greenpeace. Andre partier, som også har interesse i enten at gøre Danmark mere miljøvenlig eller integrere Danmark i EU, skal også mobiliseres, da det kan føre til en større diskurs, som vil sprede sig ud til befolkningen. Man får gennemført lovforslaget ved at fremhæve og køre på, at man gør det for klimaets skyld, og at integrationen med EU bare er et positivt biprodukt. I den moderne tid er der ikke et parti, som er imod forbedring af klimaforholdene. Dermed vælger man for at forsikre sit lovforslag ved at udnytte den fælles ideologiske tilgang til klima. Først skal vi se på, hvordan vi kan komme til at opfylde policyanalysens mål i vores analyse. Vi har lavet 5 underspørgsmål, der skal besvares for at opfylde policyanalysen, og det bliver gennemgået længere nede, og omfatter blandt andet tilstedeværende aktører og beslutningsprocesser. Hernæst gennemgår vi, hvilke udtalte interesser partierne har for lovforslaget. Det åbenlyse vil være at sige, at de gør det for at sikre deres grønne vælgere. Samtidig kan det være med til at forbedre forholdet til EU og dermed bevare Danmarks position i EU. Derfor har det altså sikret partiets stilling i forhold til vælgere, samtidig med at Danmark integreres mere med EU som et ideologisk mål for partiet. Vi ser også på, hvilke interesseorganisationer, der kunne være for eller imod forslaget. For kunne fx være organisationer som Greenpeace, WWF, og det er fordi, at disse organisationer altid går ind for miljøvenlige ændringer i samfundet. Dermed vil det være sikre stemmer og sikker hjælp at få derfra. Interesseorganisationer, der kan være imod, vil for eksempel være industrier, der er stærkt afhængige af at kunne udleve CO2 for at drive deres forretning. Og med sænkning af CO2-kvoterne vil det for eksempel være en kæmpe udgift for eksempel SAS eller andre flyselskaber. Dernæst ser vi, om der er ideologiske modsætningsforhold til spørgsmålet. Og det er der som sådan ikke, da Radikale Venstres ideologiske standpunkt i forhold til miljøet passer meget godt til forslaget. De går ind for at tilpasse sig til miljøets krav, selvom det kommer til at gå ud over befolkning og firmaer, med f.eks. betalingsringen eller beskatninger. Til sidst ser vi her på, om EU har indflydelse på loven. Og EU har en form for direkte magt over lovforslaget, da det i bund og grund handler om, at Danmark skal leve op til EU's målsætninger, og dermed skal blive en mere integreret del af EU. Nu skal vi tale om policyanalysens 5 grundlæggende mål. Det første mål er at kende de forskellige aktører og deres interesser. Forslaget er blevet fremlagt af Helge Vagn Jacobsen fra Radikale Venstre, som har interesse i at få et grønnere Danmark og være en større del af EU. Det andet punkt er at kende de væsentlige begivenheder, f.eks. politiske beslutninger og udviklingstendenser, som har indflydelse på lovforslaget. I dette tilfælde har det f.eks. kunne være COP21 i Paris 2015, og lovforslaget kunne virke som en form for forberedelse til dette internationale møde. Tredje punkt er at vide, hvordan politikområdet er påvirket af EU og globale forhold. Og her har vi en tydelig påvirkning af EU, da Danmark helt konkret med det her lovforslag gerne vil leve op til EU's krav, og dermed blive mere integreret i EU, og dermed opnå mere interdependens. I det fjerde punkt skal vi kende til de bagvedliggende ideologier, værdier, holdninger og diskurser, der påvirker stillingtagen i dette tilfælde. Lige præcis i det her tilfælde har vi som sagt opdaget, at der ligger stor uudtalt interesse i at styrke forholdet til EU. Dermed er det også et ideologisk mål, som kommer til opfyldning, da det også ligger i Radikale Venstres ideologi at blive styrket forhold med EU.
Det femte punkt til sidst er at forstå og analysere de dynamikker, der henholdsvis forandrer eller begrænser udviklingen inden for området. Igennem afstemningen af lovforslaget vil eventuelle ændringsforslag selvfølgelig have haft en indflydelse. Det var der dog ingen af i dette tilfælde. Dette kan potentielt have været et resultat af, at lovforslaget er blevet fremlagt, som det er blevet. Altså er lovforslaget sikret ved at køre på, at det er et miljøvenligt forslag, som også er nævnt tidligere. Og da ingen partier generelt er imod klimaet, er det derfor sandsynligt, at ingen af den grund har foreslået et modforslag. Og på den måde har vi så konkluderet policyanalysen.